Godmorgen alle sammen, og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til den her første vlog. Lige nu der er klokken 6:50, og vi tager med toget 7:20, fordi i dag der er den 29. juni, og vi skal afsted i dag, så det her det bliver den første vlog af alle vlogs i min rejseserie med Elsk Verden. Så ja, vi er bare mega spændte, jeg kan ikke helt være i mig selv lige nu, men jeg tror, vi skal afsted, og så i gang. Så jeg vil lige opdatere jer senere. Vi ses. Så står vi her på togstationen, ikke? Ja, vi står på togstationen og venter på et tog til lufthavnen. Lufthavnen. Glæder du dig? Ja. Er du meget spændt? Ja. Så er mormor og morfar kommet, og nu er vi i Odense, og så går der ikke så lang tid. Jo, der går stadig noget tid, før vi kommer op. Ja. Så sidder vi her i lufthavnen, og så skal vi med flyet om en time, tror jeg. Er det ikke om en time, Nora? Og vi sidder bare her og stopper lidt af, fordi vi har haft lidt travlt her i lufthavnen. Men nu er der god tid, og ja, rigtig god tid. Så sidder vi her i flyet, og lige om lidt skal vi til at lande. Og vi er virkelig spændte. Yeah. Og det er helt varmt herinde. Ja, det er virkelig varmt herinde. Så vi koger, men det er hyggeligt, og vi glæder os til at komme afsted. Ja, det gør vi. Vi har lige set, at der går nogle rigtig gode film, så vi skal nok få sådan noget. Ja. Ja. Nu har vi fået vores flymad. Så sådan her ud. Jeg ved ikke, om det... Det ser okay ud. Så flyver vi over Grønland. Man kan se isflagene helt dernede. Det er ikke så tydeligt, men det er virkelig godt. Hvorfor vej? Og den her vej, ja. Det er også over den anden side. Så skal vi snart tage landen. Nu er vi begyndt at flyve over land, og vi begynder at flyve nedad nu. Så landede vi. Så er vi i Miami. Der sker lige nu, det er, at vi sidder og venter på en taxa, så vi kan komme hen til vores hotel. Og vi har stået i kø i mange timer efterhånden, og vi er endelig kommet igennem lufthavnen, security og det hele. Så nu skal vi bare have en taxa, så vi kan komme tilbage til hotellet og sove. Okay, beskriv dit førstehåndsindtryk af Miami med tre ord. Varmt. Og security. Ja. Nej, det tror jeg. Det er okay med to ord. Og hvad? Og palmer. Ja. Og alle, må jeg også gerne? Ja. Ja, jeg synes helt klart, at den første ting, det er varmt. Så har du ikke prøvet det endnu? Ja. Og hvad så mere? Det ved jeg bare. Skynd dig. Og fandme bare jeg. Ja. Nu sidder vi i den her shuttle, og nu er vi endelig næsten på vej til hotellet. Vi er fire børn, vi sidder bare på et sæde sammen, og vi hygger bare rigtig meget. Ej, vi sidder på fire sæde sammen rigtig. Ja, men vi hygger, det er lidt mørkt, og man kan ikke rigtig se, hvad der sker. Men det, og det er 30 grader. Det er så varmt, og der er bare os over det hele. Ja. Det, der sker lige nu, det er, at vi er stået op, og vi har spist morgenmad, og nu er vi kommet ud til poolen. Jo. Vi er kommet ud til poolen, og det er virkelig varmt herude, så det er sindssygt dejligt. Det ser sådan her ud. Ej, hvor er det lækkert, og det var mega lækker morgenmad. Der er Nora, jeg er klar. Okay, så kom. Ja, jeg er klar. Og mormor og morfar er kommet. Hej, hej. Det er at tjekke ud af hotellet. Ja. Og ja, vi har kun været her en overnatning, men nu skal vi så ud og se Miami lidt i dag, inden vi skal videre til Ecuador i aften engang. Ja. Og nu er han vil gerne være med på filmen. Grim fugl. And noget. Og så har vi fundet en skildpadde. Prøv at se den her. Den er lige her. Der er en. Vi har fem hernede. Man kan ikke så godt se dem, men der er fem sådan noget. Det, wow. Det er mega fedt. Ikke Noah? Jo. Se, der er noget. Okay, vi havde slet ikke troet, at der var så mange dyr her. What? Det er så tydeligt. Det, der sker nu, det er, at vi sidder lige meget tæt på stranden ved Miami. Og vi har lige spist nogle chips, og vi har det virkelig varmt, så vi sidder bare lige her og slapper lidt af og nyder livet. Og... Ja, det er også 32 grader. Ja, det er virkelig varmt. Se det her. Det er virkelig lækkert her, men det er sindssygt varmt. Det er helt vildt. Det er Miami Beach. Ja. Og så palmer og hoteller. Ej, det er ligesom, som jeg har forestillet mig Miami, det her. Prøv lige at se det her. Det er simpelthen så flot. Ej, det er virkelig sådan lige.
det var sådan helt blot vand, og så pæl, der skal vi til at tage videre, så jeg vil bare lige gå hen til de andre igen. Jeg synes bare lige, at I skulle se det her, så det, ja. Yeah. Men vi skal til at tilbage til hotellet, sådan, så vi kan tage shuttle, så vi kan komme til lufthavnen her senere. Ja, men det er, det er virkelig dejligt, og nu har vi også set Miami, og det er så skønt her. Så måske, jeg ved ikke, om jeg vil tage hen igen, men jeg kan finde på en gang at være her lidt længere tid. Ja. Yeah. Sker der det, at vi er kommet ind i lufthavnen, og så har vi fået noget mad. Så vi sidder her og spiser burger inde i et ret proppet lokale. Men ja, det smager det godt? Ja. Ja. Hvad giver du den fra 1 til 10? 8. Okay, så den er god. Ja. Sådan. Lige nu der sidder vi ude til Quito og skal lige til at lande. Det der nu er sket, det er, at vi ikke blev lukket ind på det hotel, at vi skulle, fordi det var overbooket, så nu har vi fundet et andet ind, hvor vi bare skal sove en nat, fordi det er ikke så mega lækkert. Men jeg tror, jeg vil slutte vloggen her.